befinder os i Rysgade på Østerbro. Her tæt ved Københavns centrum bor en gruppe besættere nu på tredje år i en femetages ejendom, som ejes af den halvoffentlige institution Ungbo. Huset rummer 5-6 kollektiver og en café, og styres, ligesom 5 andre huse rundt om i byen, helt på egne betingelser. Flere forsøg på at få huset legaliseret er slået fejl, og besætterne har modtaget det endelige brev fra Ungbo. Det stærkt barrikaderede hus vil blive ryddet af politiet den 15. september, hvis besætterne ikke forlader det frivilligt. Det er den 14. september 86, dagen før huset skal ryddes. Lige siden forhandlingerne med Ungbo brød sammen, har besætterne været indstillet på at forsvare huset. Men hvor de tidligere har ventet på, at politiet skulle storme, har de denne gang valgt at gå på gaden. Og de forsvarer mere end et sted at bo. 58 er centrum for mange af bevægelsens politiske aktiviteter. Og som det største hus, er det også her, at besætterne fra Holland og Vesttyskland kommer på besøg. Og folkene fra Rysgade slås ikke alene. Samtidig med, at de første barrikader bliver bygget, har politiet travlt med at holde styr på en demonstration med mere end 1000 besættere og sympatisører, som er på vej fra Rådhuspladsen ud til det besatte område. Formålet med demonstrationen er at aflede politiets opmærksomhed fra, hvad der sker i gaden. Mens de tilkommende demonstranter udvider det barrikaderede område, bliver der sat ild til en byggeplads lidt længere hen ad gaden. Skurvogne og entreprenørmaskiner bliver smadret. Det, som mange tror er uoverlagt hærværk, er i virkeligheden nøje planlagt. Byggegrunden tilhører det amerikanske våben- og elektronikfirma Sperry. Koncernen producerer blandt andet dele til Cruise og Pershing atommissiler og har leveret dataanlæg til apartheid-regimet i Sydafrika. Spærre og angribe dernede, og samtidig forsvare et hus. Det hænger bare så meget sammen. Det var bare sådan en utrolig provokation at få dem der. Det var simpelthen bare at få dem for tæt ind på livet, ikke? Og få dem som om, man fik dem ind under huden, uden at jamen, det kan man bare ikke finde sig i, men så man skulle nødt til at reagere. Men det, der også handler om, det er også, hvad er det for en by, der er ved at blive bygget? Hvad er det for en by med regelret kontrollerbart nybyggeri, også med store firmaer, der ligger
Når alt andet, det skal saneres ud, fordi de skal beskyttes, og de skal ligge de rigtige steder, ikke også? Og sige det, det er fandme ikke, altså det er for de rigtige folk også, de rigtige mennesker, ikke? Og hvem er så det, når det kan man så se. Selvfølgelig er det ikke sådan noget med, fordi vi brænder deres skurvogn af og forsinker deres fundament, når man så spørger bare væk fra byen. Men det, det handler om, det er fandme også at vise en modstand. Forsvare de ting, man holder af. Selvfølgelig ud fra drømmen om, at der kommer flere med. ½ meter af Rysgade og 2 tilstødende gader ligger bag en meter høje barrikader. Politiet har indtil nu forholdt sig afventende, men forsøger med 150 mand at trænge ind i området. På besættelsens anden dag har politiet posteret 540 betjente rundt om området. Dagens aviser er ikke i tvivl om, hvor sympatien skal ligge. Ekstrabladet skriver i sin leder. 300 bevæbnede og kampklædte besættere har fra Fort Rysgade erklæret København, Danmark og verden krig. Det borgerlige samfund skal knækkes. Kommandogruppen ser sig selv som en dansk afdeling af Rote Armé i Vesttyskland. Det er næppe nødvendigt at fortælle de såkaldte besættere, at de med den nye manøvre siger farvel til de sidste flager af sympati. Det må deres hemmelige befalingsmænd have forudset og indregnet i krigsplanerne. Og hvem er de i øvrigt? Og hvem er deres hjelmklædte menige? Ingen går ind i en krig uden at vente sejr. Hvad forestiller besætbrigaden sig i grunden at kunne opnå ved at bekende sig til rå vold? Hvorfor Ekstrabladet bekender sig til total uvidenhed, er lidt af en gåde. Ingen har fulgt så tæt i besætternes fodspor som Danmarks største avis. Og historien ser anderledes ud, hvis man starter fra begyndelsen. Ungdomshus Nu led råbende i 81 ved den tomme brødfabrik Rutana på Nørrebro. Dengang kaldte man sig initiativgruppen og arbejdede for at få et selvstyrende ungdomshus. Uger senere ved en besættelse af den forladte gummifabrik Schønninger Væg brugte politiet for første gang tåregas. Kravet om et ungdomshus udviklede sig til også at blive en kamp for ungdomskollektiver. Den 6. marts 82 blev Mekanisk Musikmuseum besat. Bevægelsen kaldte sig nu Besætbrigaden og havde efter flere fredelige besættelser besluttet sig for at blive, koste hvad det ville. Pressen blev besættelsen af det tomme museum til historien om et lokum, som politiet fik i hovedet. For besætterne var erfaringen, at Københavns Kommune nu følte sig presset til at gå ind i reelle forhandlinger, i hvert fald om et ungdomshus. Et år efter bevægelsens start blev ungdomshuset på Jagtvej indviet. Københavns socialdemokratiske overborgmester Egon Weidekamp accepterede besættets krav. Kommunen ejer huset, men har intet at gøre med den daglige drift. Der er ingen bestyrelse, og alle vigtige beslutninger tages på et fællesmøde, bestående af dem, som bruger huset.
Selv det minimale samarbejde med kommunen har voldt problemer. Allerede et halvt år efter, at besætterne overtog huset, indledte de en huslejeboykot, fordi kommunen trak den aftalte istandsættelse i langdrag. Kommunen svarede igen ved at holde op med at betale for fyringsolie til huset. I 82, samtidig med at besætterne begyndte at forhandle om ungdomshuset, blev flere huse i sorte firkant på Nørrebro besat. Huse som Alotria, Bazooka, Lille Fjer og Activius var rammen om de første besætkollektiver. Besætterne oprettede en boligformidling, hvor folk, der ikke havde noget sted at bo, kunne få anvist en tom lejlighed eller en hel opgang. Nørrebro var et af de første steder i København, hvor der blev saneret. Og kommunens langsommelige saneringsarbejde gav besætterne store muligheder. Den 11. januar 83 kom svaret. Kommunen med overborgmester Egon Weidekamp i spidsen havde fået nok og beordrede Alotria ryddet. Det blev en af de største politiaktioner nogensinde med omkring 1000 betjente indkaldt fra hele landet. Politiet havde lejet entreprenørudstyr og lånt køretøjer af civilforsvaret. Betjente udstyret med vandkanoner og trykluftbord trængte ind i Alotria og den lille fjer. Besætterne var forberedte. De undgik en voldelig konfrontation ved at forsvinde for næsen af politiet igennem en tunnel, som de havde været flere måneder om at grave. Pressen kaldte aktionen genial, men for besæt var det et nederlag. Det, at de forlod huset uden at forsvare sig, hørte ikke til, at politikerne ændrede holdning. I dagene efter ryddede politiet samtlige besatte huse og lod saneringsarbejdere iført politiets kampuniformer gøre dem ubeboelige, hvilket i flere tilfælde var klart ulovligt, fordi der hverken fandtes nedrivningstilladelser eller lokalplaner. Rydningerne blev fulgt af demonstrationer og uroligheder over hele København. Og hvis de kommunale politikere troede, at de havde løst deres besætproblem, så tog de fejl. Besæt svar var en radikalisering af deres aktionsformer, og samtidig satte de deres kamp ind i en større politisk sammenhæng. Sydafrika, Nicaragua, El Salvador, forurening, NATO, våbenproduktion holdt op med at være et spørgsmål om paroler. Besæt holdt også fast ved de sjove aktioner, men det var som om myndighederne ikke morede sig. Under kulørte klat i 84 oplevede Danmark sin hidtil største masseanholdelse. 362 deltagere i en lovlig demonstration blev anholdt. Domstolene kendte siden anholdelserne for uberettigede. Politiet ville stoppe besæt for enhver pris, også når de udgav sig for at være pirater, der havde brug for et skib. Ja, vi har masser af certifikater til alt muligt. Vi kunne godt tænke os at vide, hvordan vi kom ind på den almindelige, der hvor man snakker almindelig walkie-sprog. Jamen, hvis I er certifikat til en køs, til en radio, til en VHF-radio, så må I vide alt om, hvordan man kommer i kontakt med hinanden. Men man kører sin radio på den pågældende kanal. Jamen, vi er nybegyndere. Men det vigtigste for besætterne har hele tiden været at tilkæmpe sig huse, hvor de kan leve på deres egne betingelser. En kamp, som de også har ført ved forhandlingsbordet. Et tomt hus i Gyldenløvsgade har været hele turen igennem. De første mange besættelser og rydninger førte til, at det socialdemokratisk dominerede Ungbo
januar 84 købte huset. Besætter Umbo forhandlede de næste 9 måneder, og nåede frem til vedtægter, der fastslog, at husets fællesmøde var den øverste besluttende myndighed. At husets beboere selv bestemte, hvem der skulle flytte ind og ud. Og samtidig skulle besætterne være med til at sætte huset i stand. Men da hele projektet skulle godkendes, havde overborgmester Egon Weidekamp fået de nye vedtægter fjernet. Borgerrepræsentationen fik forelagt og vedtog et projekt med Umbos standardvedtægter. Besætterne var rasende. De svarede igen ved at stoppe forhandlingerne og erklære Gyldenløvsgade 12 for besat. Umbo ville ikke anerkende forhandlingssammenbruddet og fastholdt over for pressen, at de forhandlede videre. Først da besætterne i protest mod Weidekamps handlemåde besatte overborgmesterens kontor, opgav Umbo. Nu hed det sig, at de ikke kunne forhandle med besætterne, når de brugte voldelige metoder. Den 1. februar 85 bad Umbo politiet om at rydde Gyldenløvsgade 12, hvilket reelt også betød et stop for de forhandlinger, som havde kørt parallelt om Rysgade 58. Eneste forskel var, at Umbo havde købt huset i Rysgade, mens det var fuldt af besættere, og man forhandlede derfor ikke om et tomt hus. Da forhandlingerne på Umbos initiativ blev genoptaget, var rollerne byttet om. Nu var det Umbo, der stillede kravene, og de truede med rydning, hvis besætterne ikke sagde ja. Pistoltaktikken splittede i første omgang folkene i Rysgade. Men efter 3 forhandlingsrunder havde besætterne mistet al tillid til Umbo. For besætterne at se havde Weidekamp skubbet problemerne fra sig ved at bruge Umbo som en stødpude. Nu var deres krav, at kommunen, som har det politiske ansvar for manglende ungdomsboliger, skulle stå som ejer af huset. Konfliktens anden dag forsøger politiet at storme området via Røde Korsbygningen skråt over for det besatte hus. Konfliktens omfang har ikke afskrækket Umbo. De anmoder politiet om at rydde huset. Da jeg stod i situationen der, havde jeg kun et i tankerne, det var, at de ikke skulle igennem. Med alle midler skulle vi stoppe dem, for hvis de var kommet igennem, så er der blevet heftig gadekamp der lige foran, hvor vi ikke kunne flygte nogen steder hen, og hvor vi ikke havde i sinde at flygte først og fremmest. Så der var der helt sikkert nogen, der kom til skade. Senere på dagen, så angreb panserne så op på Blandersvej for enden af Trapgadsgade. Og jeg tror, det var, at både det med Røde Kors og så her på Blandersvej, det var nogle af de ting, der fik dem til at indse, at det var sgu farligt at rydde det hus. Jeg tror virkelig, vi fik sat skræk i livet på dem den dag. Det fortsatte så hele dagen, mere eller mindre med at jagte frem og tilbage. Og for mig var det egentlig en eller anden form for teater. Det var nok mest for, at folk skulle have deres aggressive følelser ud i min overmarken. Og på den måde, det er jo også altid fedt at lave riot på panserne. Men det havde ikke nogen effekt. Man kunne ikke fjerne dem fra området, og de kunne ikke rydde huset. Altså, der var ikke rigtig nogen kamp om noget, det var bare hadforhold, der blussede op der. Og det kunne man også se, panserne gik også amok, når de fik lejlighed til det. Og det gjorde vi selvfølgelig også. Det var også den aften, at der blev tumult over på Rigshospitalet, da vi jagtede uroen derovre. De blev bange, og så løb ind igennem dørpartiet.
Og der blev sat ruderne smadret derovre igennem dørpartiet. Blev smadret. Så de løb helt op på fødeafdelingen. Det var kun politiet, der løb derop. Senere kom der en hel deling panser uniformeret, som også løb derop, fordi de troede, vi var der. Og træskede rundt med hunde og store støvler op på fødeafdelingen, hvor der ellers plejer at være meget sterilt. Tredje dag på barrikaderne. Politiet har lagt en jernring omkring området. Nattens episode ved Rigshospitalet bliver i pressen til besættere angreb fødeafdeling. På trods af, at pressen udråber besæt som terrorister, kommer der en jævn strøm af folk til området med mad, penge og tæpper. De fleste bliver registreret af politiet, der fotograferer flittigt. Udsigtsposten på Rigshospitalets 10. etage bliver også brugt til at dirigere civile urobetjente, som kropsvisiterer og eventuelt anholder og afhører folk, de finder mistænkelige. Et arbejde, som går langt ud over retsplejelovens paragrafer. Men så i stedet for, så kørte de mig på Anker Hedesgade, og så kom jeg ind i modtagelsen. Så sagde de, ved du hvad det her det er? Og jeg sagde, nej, det vidste jeg ikke. Nå, men det var krig, og jeg var deres krigsfanger. Nå, nu skal du fortælle os alt, hvad du ved. Og jeg sagde, nå, jeg ved sgu ikke noget. Og så begyndte de sådan om at smide rundt med en og slå i maven og slå hovedet ned i og trække gardinerne for. Og sige, om vi må tage ham i kælderen, og han skal have en helt stor tur, for han vil sgu ikke sige noget. Okay, jeg troede måske, jeg bare kunne blive med sin nej, og jeg ville bare snakke med en advokat, men det følte jeg mig slet ikke stærk nok til, fordi jeg ikke ville kunne klare en kæmpe røvhund. Men måske vælge at sige nogle ting, som ikke har nogen betydning. Så føler man sig alligevel som en stikker. Man føler, at det man begynder at sige noget om, der er på forrådet, man er en hel masse mennesker, som man kender. Og så til allersidst, så sagde han, at han mente, at vi kunne lave en aftale, som ville gå ud på, at jeg ville gå i Rysgade og finde ud af, hvor der var dødsfælder. At det var klart, når man stod klart et oplæg til, at man skulle gå ned og spionere, så skulle jeg melde tilbage. Men da jeg ikke havde lyst til at lege Judas eller spion, eller, så valgte jeg ikke at tage hjem og heller ikke tage i Rysgade. Jeg blev ikke sigtet for noget, og jeg fik heller ikke på nogen tidspunkt at vide, at jeg var anholdt. Det ord, som måske dækker vores organisationsform i Rysgade bedst, det er måske altså selvorganisering, ikke? Selvom det er også sådan, det er jo bare et ord, ikke? Men at de beslutninger, der blev taget af de folk, som havde noget med det at gøre, ikke? Og ikke af en eller anden gruppe, der sad inde i et hus og skulle tage beslutninger for, hvad der skulle ske på de yderste barrikader. Men ligesom vi havde en selvorganisering, så prøvede vi også at sprede den selvorganisering ud til beboerne, fordi at det er klart, den måde, det bedst kunne fungere på, det var, hvis de folk, der bor i opgangen, og som ved, hvor de gamle bor, og ved, hvem der skal have medicin og sådan nogle ting, hvis de selv kunne snakke med hinanden, ikke? Og det lykkedes også i en hel del tilfælde, ikke? At der var mange opgange, som begyndte at dagligt at ringe på hos hinanden og hjælpe hinanden med de ting, som de havde brug for og sådan noget. Men det, at vi så havde det område og havde den gade, det betød jo også, at om der var ikke noget politi i området. Det betød faktisk, at folk kunne gøre, hvad der passede dem. Ikke? Og der lå en masse forretninger inde i området, og hvis vi havde ville gøre det, ikke, så ville vi have kunne tømme dem fra en ende af. Hvis der var nogen, som begyndte at sige, lad os gå ind og brække automaten op ind i møntvaskeriet, så var der nogen, som stoppede dem med det samme. Ikke? Altså,
Og så satte vi en tale på døren om, ikke? At hvis der var nogen, der gjorde det, så hvis der var nogen, der åbnede automaterne, så fik de bank. Altså på et tidspunkt, så havde vi en diskussion internt, om vi skulle smide de blå kædedragter. Fordi at der var så mange andre i området, som ikke havde kædedragter på, og som også var med til at forsvare barrikaderne. Og så begyndte vi at føle, at vi ligesom fik sådan en slags folkemilits-rolle i forhold til alle de andre, når vi gik rundt i de der kædedragter, fordi det så også sådan lidt mere militant ud, og sådan, og folk havde alligevel på en eller anden mærkelig respekt for det. Vi fik aldrig rigtig endt den diskussion, der kom aldrig nogen ind på den, men det, vi beholdt dem i hvert fald på, ikke? Stop det kamera. To døgn efter at barrikaderne er blevet bygget, holder besætterne deres første pressemøde. Det er journalister sikkert kommer her for at stille spørgsmål til et panel af besætter og få nogle svar. Det har vi gjort før, og det har mange af jer sikkert været med til. Men kendsgerningerne er, i de sidste to døgn, hvor vi har prøvet at køre det på den måde, at de er blevet totalt fordrejet. Pressen har lavet noget af det værste lort, vi nogensinde har set. Og nogle af de værste eksempler på jeres stupide pressehest kender I sikkert, ikke også? Det har I selv skrevet. Sådan noget med besætter, angriber og fødeafdeling, eller besætter med skudklar pistol. Så derfor så læser vi kun den her pressemeddelelse op. Okay? For at forsvare det besatte hus i Rysgade byggede vi søndag eftermiddag barrikader i de omkringliggende gader. Efter at Ungbo havde erklæret, at vi skulle være ude senest søndag, og at de ville sætte politiet ind, var det klart, at en politistorm var uundgåelig og nært forestående. Vi har ikke skabt denne konfrontation, men Ungbo og Vardekamp har startet den ved at give politiet angrebsordre. Og mod dette angreb har vi valgt at forsvare os. Vi holder ikke kvarterets beboere som gidsler, men vi ved selvfølgelig, at situationen er pisse generende for dem. Alligevel er der utrolig mange beboere, der har støttet os i den kamp mod kommunens saneringspolitik, blandt andet med at komme med mad og kaffe og tæppe og andre ting til barrikaderne. Og vi vil også godt sige tak til de beboere her. Der har været nogle forskellige tilbud frem i pressen, et eller andet med Specialarbejderforbundet og noget med Kim Larsen og sådan et eller andet. Og det lyder meget spændende, og det vil vi meget gerne forholde os til. Vi har bare ikke fået nogen tilbud endnu, og de skal komme her, ikke også? Vi har bare ikke fået nogen tilbud endnu, og de skal komme her. Konfliktens centrum, det besatte hus, er lukket land selv for vores filmhold. Det er forbeholdt barrikadegrupperne. Her kan besætterne tage deres såkaldte raid-huer af, uden at pressen og politiet fotograferer løs. Huset er også det sted, hvor repræsentanter fra de forskellige barrikadegrupper mødes for at tage større beslutninger. Det er her støttebidrag bliver samlet sammen og delt ud, og det er herfra, der går meddelelser ud om f.eks. de mange støtteaktioner, der er blevet gennemført. I Aarhus er Ungbos kontor blevet smadret, og i Hamborg og Amsterdam har der været aktioner mod de danske konsulater.
Besættelsen af Ryesgadekvarteret har nået sin fjerde dag. Besætterne har allerede gennem pressen hørt så meget om Kim Larsens og Cirkus Himmelblås tilbud om at købe huset, at de i løbet af formiddagen er begyndt at diskutere det ude i barrikadegrupperne. Et ja til Himmelblå tilbuddet vil medføre, at myndighederne ikke længere kan sige, at deres holdning til Ryesgade er et spørgsmål om økonomi. Men det vil betyde, at besætterne skal gå på kompromis med deres holdning om, at private ikke skal betale for oprettelsen af de ungdomsboliger, som kommunen i årtier har undladt at bygge. Og så er Palle Himmelblå, jeg ved ikke hvad, dukket op for at fortælle os et eller andet, som vi vist nok sagde i pressen i går, at de skulle. Det er gode drenge, at de gør, hvad vi siger, ikke? Hvad siger vi så til pressen? Det skal vi jo sådan ligesom tage op. Ud med formelte! Ud med pressen! Pressen må vente til klokken 5, og det gælder hele pressen. Man kan bare sige... Altså, vi er enige om, at det er et stort fællesmøde, og pressen, det skal gå længst ned i den der café og sætte sig og vente. Er det rigtigt? Ja! Og så kan vi lige godt sætte os ned, for så kan vi bedre se hinanden, ikke? Og det gælder hele pressen. Og det gælder også... Jeg vil gerne starte med at rydde eventuelle misforståelser af vejen. Jeg har fået at vide, at mit kontrafej, mens jeg har været i Norge, hvor jeg har været indtil i dag at spille, har brydet nogle avissider i forbindelse med den her ting. Der er ikke nogen af os her, som er ude på at kuppe det her foretagende, som er ude på nogen måder at få noget presseomtale i forbindelse med den her sag. Den her sag er jeres sag kontra kommunen. Det, der er sket, det er, at vi... Da vi sidder oppe i Norge i en flyvemaskine med en eller anden avis, ser, at der er noget her, der ser ud til at begynde at ligne en krig. Og så siger vi, hov, hvad kan man gøre? Er det et spørgsmål om ejendomsret, så har vi penge, som vi har tjent over i Fælledbanken i sommers. Og det var nogle penge, som vi forpligtede os til at give til et gavnligt formål i København. Og vi synes, at det her er et gavnligt formål. Det, der sker, det er, at vi foreslår, at man laver for husene over på jeres egen betingelser og får nogle politiske perspektiver ind i det her. Så ikke det kun drejer sig om det hus. Det drejer sig om en anden måde at leve på, en anden måde. Jeg kan fortælle, at jeg har fået arkitekter, yngre læger, SID, er positivt stemt. Det eneste, de kan vise deres positivitet med, det er kontanter. Jeg synes... Vi har tillid til, at I kan sangspille. Viggo! Vi er lige op nu, hvad der til. Det, vi har tillid til, det er, at I sådan set har energien og visionerne selv. Vi prøver at inspirere dem til, at vi kan ryge over det. Det, der kommer frem i pressen, det vi siger her, det er det, der gælder. Det pressen skriver, det er noget, de det må stå for deres regning. Hør! Cirkus Himmelblå har været ude her i eftermiddags og har informeret os om, at de er parat til at købe ejendommen af Ungbo og derefter overdrage den til Københavns Kommune på betingelse af, at Københavns Kommune accepterer, at vi bliver boende i huset, som vi nu har gjort i 3,5 år. Og det har vi sagt ja tak til, og derved havner sagen på Vejdespor, hvor den i og for sig hele tiden har ligget. 3,5 år har den ligget. Vi har stadig ikke hørt noget som helst fra Vejdekamp. Han er hverken Himmelblå eller os har fået noget svar fra ham. Så er der, om der er nogen. Hvis Vejdekamp siger nej, eller siger nej ikke endnu, hvilke andre ejere i Københavns Kommune kan I så acceptere? Ingen andre. Hvor længe har I tænkt jer at have barrikader her i gaden? Vi har før udtalt, og det står vi egentlig fast ved, at så længe vi ikke har nogen garantier for, at vi kan fortsætte med at leve i Ryesgade 58, som vi har gjort i 3,5 år, så bliver de barrikader der. Jamen, kan man så også tage hensyn til beboerne omkring? Vi har en pressemeddelelse fra beboerne over i Traktorskade, som vi godt vil læse op.
Der står den 17. september 1986. Beboerne er gennem nyhedsmedierne blevet gjort bekendt med, at en række organisationer med videre agter at købe ejendommen i Ryesgade 58 med henblik på videregivelse til besætterne. Det, der står tilbage, er alene, at Københavns Kommune accepterer tilbud og herefter overdrager. Lidt af tilsyneladende nu foreligger en mulig fredelig udgang på de kaotiske tilstand, der hersker i kvarteret, skal beboerne fra 30 lejligheder kraftigt opfordre de ansvarlige politikere i borgerrepræsentationen til hurtigt at besinde sig og tage imod den tilbudte gave fra private donorer, for herefter at godkende, at besætterne overtager ejendommen i Ryesgade 58. Vi er som beboere heller ikke i tvivl om, at den fredelige løsning vil betyde, at beboerne vil rydde op efter sig i vores gade, og på en sådan måde, at vi atter kan få normale forhold, såvel fysisk som socialt over for besætterne, som vi har boet sammen med på en udmærket måde i 3,5 år. Andelsboligforeningen Trækkersgade 4 og 6. Jeg siger, at de unge mennesker, jeg er skulle dig skal overfor, de skal have et sted at bo. Og som om de besætter hele Rigshospitalet og river det ned, det vil jeg sgu skide på. De skal have et sted at bo. Ja, det er mine ord. At dømme efter aviserne på konfliktens femte dag, er alt total forvirring. Overskrifterne spænder lige fra besætfred til Vejde får sin krig. Baggrunden for de uhæmmede gætterier er en kort pressemeddelelse, som overborgmesteren har udsendt efter 4 dages tavshed. Han afslår, at kommunen modtager huset som gave, og foreslår i stedet en model med det progressivt lydende navn Berlinløsningen. Vejdekamp fortæller ikke pressen, at besætterne allerede et halvt år tidligere har forkastet et lignende forslag, stillet af Umbo. Ja, nu er vi mange flere, end de nogensinde troede, vi skulle blive, mand. Ja. Så fandt vi. Ikke nogen billede. I Ryesgade er der ikke tvivl om, at Vejdekamps Berlin-løsning skal virke som røgslør over hans konsekvente afvisning af alt, hvad der har med besæt at gøre. Den opfattelse deles dog ikke af SF, der på mødet i borgerrepræsentationen samme aften støtter Berlin-løsningen. Hverken gaven fra Cirkus Himmelblå eller Vejdekamps Berlin-løsning kommer dog til afstemning. I løbet af dagen der var der, virkede det som om, der var enormt pres på Vejdekamp. Fra SID, fra Anker Jørgensen og Rit Bjerregaard. En masse folk. Det så ud som om, at han virkelig var under pres for socialdemokrater højere op. Så der havde vi da klart en følelse af, at måske så var han under så meget pres, at den gik igennem. Altså da Vejdekamp Lang afviser den der himmelblå forslag, der var det klart en kæmpe skuffelse. Og et eller andet sted hen kender man jo ham jo, og var ikke vildt overrasket, men alligevel. Det var selvfølgelig en utrolig vrede, man følte, og også afmagt over, at der sidder en skiderring og bare er så kold i røven over for hele situationen. Altså, jeg følte mig som gissel, ikke? Beboerne i det område må føle sig som gissel, panserne må føle sig som gissel. De sidder bare og venter på en skidemand. Efter at borgerorganisationen de havde sagt nej det her torsdag aften til vores forslag, så regnede vi egentlig ret meget med, eller at vi godt kunne risikere, at vi ville blive ryddet, og det nok ville ske her hurtigt. Altså nu har politiet stået og ventet så lang tid, så dem der lå og sov, for det var der jo nogen der skulle, for hvis de ikke stormede, så skulle vi også være friske næste dag. De sov sådan ret let, virkelig let, sådan virkelig var på duberne med, hvis der var en lyd eller sådan lige så være vågen der eller lyttes. Er det nu, det sker? Eller? Jeg tænkte meget på det lige i starten. Sådan,
var sådan ret nervøs for det, eller sådan bange for, hvordan det overhovedet kunne altså, for det var lidt svært for mig egentlig at forestille, hvad fanden der ville ske, og hvordan de overhovedet ville kunne komme ind i området. Også fordi, at det hele, det var blevet meget større, end vi egentlig havde regnet med. Der var så utrolig mange mennesker, og så mange barrikader, og så slaget, det ville blive kæmpestort jo, altså hvis det skulle stå på, så. Når man ser billederne derfra, så er det jo bare et kæmpestort barrikaderet område, altså. Hvis jeg var politimand, så ville jeg overhovedet ikke røre det der med en finger, altså. Det må jo være et sandt mareridt, altså. Det værste, som jeg synes, der kunne ske ved sådan en konfrontation, var, hvis der var en eller nogen, der gik amok, eller sådan slet ikke kunne styre deres følelser, så bare lå det hele komme ud som sådan en kæmpestor brag af følelsesudbrud. Eller der både kunne komme nogen i klemme, altså både politiet og så også, altså hvis sådan en molotov, den røg ned over en eller anden person og gik i brand eller sådan noget, så det hele var simpelthen blev for hæftigt, altså. Hvis jeg pådrog mig en skade for livstid i forbindelse med en konfrontation med politiet, så ville jeg bagefter selvfølgelig virkelig være, altså synes det var ærgerligt, eller at tænke meget om sådan bagefter, om det nu også var det værd. Altså, når jeg tænker på det nu, og tænker på det inden de der kampe, der nogle gange er, så vil jeg ikke sådan sige, at jeg vil skide på det, eller, men jeg har tænkt på, eller det er mit liv nu, altså, så hvis der sker nogle skader, eller, så er der ikke noget at gøre ved det, altså. Det må det bare koste. Altså, når vi går rundt sådan inden for de barrikaderede områder med bøllerør og kædedragt, som er sådan vores kampdragt ligesom, og sortmalede sko eller støvler og raidhue på konstant, og sådan alt vores udstyr, tårgasmaske og møgetrækker i den ene lomme, og lysraketter i den anden, og alt sådan noget, som sådan hele tiden står klar til at kæmpe mod politiet og tage slaget, når det kommer. Så er det jo klar på et tidspunkt, så bliver man sådan lidt træt i hovedet af at den der hårdhed, der ligesom er over det hele. Bare som billede at kigge ud af sin raidhue der, og sådan skal kunne genkende folk med deres raidhue på. Eller sådan. Der bliver virkelig sådan en hård stemning, men altså for at overhovedet kunne holde ud og være der i nogle dage, så bliver vi også selv nødt til at bryde den stemning, og så altså bare gå og snakke sammen og kysse hinanden, og hvad vi ellers bare laver. Området har fået sit eget liv, sin egen rytme. Alt er tilsyneladende roligt, men Vejdekamps afvisning af at modtage huset som gave, gør, at besætterne venter en rydning når som helst. Det samme gør en tværpolitisk gruppe, som på VS's initiativ arbejder på at få himmelblå løsningen presset igennem udenom Socialdemokratiet. Gruppen, som består af VS, DKP, De Grønne, Det Radikale Venstre og en enkelt konservativ, satser på at få SF til at skifte side, samt at få to konservative til at undlade at stemme. Men SF tror ikke, at det er realistisk, og mener, at en eventuel nedstemning af forslaget vil stoppe for alt videre dialog med Vejdekamp. Partiet afslår derfor at støtte en ekstraordinær indkaldelse af borgerrepræsentationen, hvilket VS'eren Lars Hutters søndag aften, altså på besættelsens 8. dag, tager ud i Rysgade for at forklare. Og vi skal fortælle dem, at vi står fast på vores krav, hvad enten det er SF eller konservative, eller hvad det helvede, der kommer og prøver at splitte os ad med alt deres åndssvage forslag. Vi har vores helt klokkeklare krav, som er forstået ude i befolkningen, og befolkningen har godt forstået, hvorfor den ikke bliver købt ind på rådhuset. Det eneste, vi har at gøre, det er at stå fast og sige, at vi flytter os ikke, før det er opfyldt. Bing! Yeah!
det er en situation, der er opstået mellem SF og Socialdemokratiet, hvor SF i øjeblikket tager hensyn til Socialdemokratiet, men når SF kommer ud på det rigtige og korrekte kammerat i pressen, så tror jeg, at vi får den på plads. Nej, vi skal prøve at snakke fælles om det, fordi der har været gruppemøder flere gange i dag, og jeg tror, at alle grupperne har taget sted. Altså, der er ikke så meget nyt i den her situation. Lad os prøve at snakke om, hvordan fanden vi fortsætter herinde på barrikaderne fælles. Og samle nogle af alle de forslag, som er kommet. Hvor mange er vi tilbage, hvis vi skal vente 4 dage til? Skal vi ikke komme? Mange! Mange! Mandag den 23. september, besættelsens sidste dag, er 960 betjente indkaldt fra hele landet. Men i løbet af dagen vælger besætterne at forlade barrikaderne, en beslutning ikke alle var tilfreds med. Søndag nat bliver det klart, at det sidste forslag det ryger af bordet i borgerrepræsentationen. Det ESF trækker deres støtte tilbage. Det gør det klart i vores gruppe, at det her det ender i hvert fald med en eller anden form for rydning, og vi allerede sidder fast i en stillingskrig, hvor det ikke er os, der har initiativet. Og at initiativet, det havde vi mere eller mindre var spillet også af hende for flere dage tilbage. Og det var andre folk udenfor, som der begyndte at bruge os til at mele deres egen kage et eller andet sted. Okay, jeg var vågen hele søndag nat, ikke? Og så i løbet af natten kunne jeg mærke på mange folk. Altså, der var mange folk, ikke, der de var begyndt at blive bange, eller sådan, om lad os gå og sådan noget. Ikke? Og vi kan ikke få vinde noget ud af det her, vi kan ikke få noget ud af det og sådan noget. Og det er klart, ikke, sådan en følelse kommer der også, ikke, man bliver sådan lidt angst, eller man bliver sgu lidt sådan, ej, altså, hvad er det, vi laver, ikke? Mandag eftermiddag, der holdt vi et koordineringsmøde, hvor der var mødt nogle folk op fra hver barrikadegrupperne. Problemet netop ved den her struktur viser i det øjeblik, at overvejelserne omkring at gå fra barrikaderne, sige, de kommer op. Fordi at lige så snart at den diskussion var startet, så var den startet med på en betingelse, som hed, at hvis vi skal beslutte at gå, så skal det gå fandens hurtigt. Det bliver umuligt gjort at få snakken ud til et stort fællesmøde eller til en stor fælles forsamling, hvor der kunne tages en beslutning om det, som alle folk kunne være enige i og sådan noget. Fordi så ville panserne selvfølgelig vide det 5 minutter efter, det er klart. De folk, der ville blive, de har et andet politisk grundlag at arbejde på, end jeg har. Og selvfølgelig så vil der altid komme nogle situationer, hvor man bliver nødt til at tage et stort slag på den ene eller den anden måde. Men vores slagkraft ved at kunne blive bag de barrikader er lidt mindre end vores slagkraft, hvis vi kunne gå ud i byen og lave nogle ting. Jeg synes, at man kunne have udbygget det. Altså havde det gået efter mit hoved, så kunne man have udbygget det, eller gjort det større på en eller anden måde. Og folk gjorde klart over, at det var sgu ikke kun det hus, der handlede om, men det var fandme en eller anden ret til selv at bestemme, ikke? Og selv vælge sit eget liv. Ikke? Og man kunne have gjort grupperne stærkere og gjort folk stærkere med hinanden. Altså det er ligesom, det er halvt, ikke? Det er en halv ting inde i kroppen på en, ikke? Og så pludselig, jeg synes, at de folk, som sagde, at vi skulle gå, vi snakkede ud fra en eller anden politisk vurdering af situationen, ikke? Og nu havde man fået det politisk ud af det, man kunne få ud af det. Og det synes jeg var fuldstændig en fejlvurdering, virkelig en fejlvurdering. Selvfølgelig, mand, de ville kunne smadre os den hver tid. De kunne være kommet med hele militærapparatet, og vi var blevet knoklet ned hele banden. Vi kan aldrig vinde over dem militært, men aldrig nogensinde. Og det vidste vi den dag, vi gik ud på gaderne. Vi vidste alle sammen. Ikke? Jeg har skrevet meget om splittelse, specielt i den borgerlige del af pressen osv. Og de snakker om høger og duer og jeg ved ikke hvad. Men vi er en bevægelse, der rummer mange indre modsætninger og rummer mange forskellige meninger. Og det er absolut også en af årsagerne til vores styrke. Men jeg synes egentlig ikke, man er splittet. Jeg synes mere, at vi er der, hvor vi har erkendt nogle af de modsætninger mere nøgternt, end vi nogensinde har gjort før. Og i og med det, så kan vi måske blive endnu slagkraftigere.
Den planlagte udsivning gennemføres uden en eneste anholdelse, og der går 3 timer, før politiet opdager, at området er tømt for besættere. Tilbage står besætternes krav om et selvstyrende hus i Rysgade. Dagen efter besætternes forsvinden udtalte ledende socialdemokrater, at sagens substans var bortfaldet, og at man derfor ikke kunne tage stilling til besætternes krav. Vil det sige, at besættere for fremtiden kun kan regne med, at deres sag bliver taget op, hvis de bliver på barrikaderne? Er det den eneste magt, de har? Hvilken magt har så handicappede, enlige mødre på bistand, arbejdsløse eller pensionister? Er deres eneste chance en barrikade? Der er nogen, der ikke venter på svar. Time out!